Træn din balance ved at stå på et ben. Stå ca. 30 sekunder ad gangen. Skift ben og gentag. Du kan gøre øvelsen lettere ved at have en stoleryg, du kan støtte lidt mod. Du kan gøre øvelsen sværere ved at kigge til siden, kigge op eller lukke øjnene, mens du står på et ben. Lav øvelsen, når du taler i telefon, laver mad eller venter på bussen. Du har brug for en god balance mange steder i dagligdagen, for eksempel når du vil sætte dig eller rejse dig, når du skal tage strømper og sko på, når du skal nå noget på øverste hylde, eller når du går på trapper eller går tur, og du måske skal op over kantstenen eller går på ujævnt underlag. Ved at træne din balance og stabilitet, kan du mindske din risiko for fald, skader og overbelastninger. Træn din muskelstyrke ved at rejse dig og sætte dig på en stol. Stå et skridt foran stolen, sæt dig ned på den og rejs dig igen. Løft armene, når du sætter dig, og sænk dem, når du rejser dig. Gentag øvelsen. Lav øvelsen, når du taler i telefon, eller hver gang du alligevel rejser eller sætter dig. Du har brug for stærke muskler mange steder i dagligdagen. For eksempel, når du skal ud af sengen, sætte dig eller rejse dig, når du vil bære dine indkøb hjem, gå op ad trappen, gå tur eller cykle. Ved at træne din styrke i benene, bevarer du din muskelstyrke. Træn din kondition ved at gå på trapper, og træn samtidig din balance og din styrke i benene. Et par enkelte trin er nok, så går du bare op og ned flere gange. Du skal føle dig forpustet for at træne din kondition. Hold et rask tempo. Vil du gøre øvelsen sværere, så tag noget tungt i hænderne, f.eks. dagens indkøb eller et par halvliters flasker. Tag trappen hver gang du har chancen. Du har brug for kondition i din dagligdag i det hele taget, for eksempel når du skal fra A til B, når du skal arbejde eller lave fritidsaktiviteter. Ved at træne din kondition får du mere energi og overskud til dine daglige gøremål. Lav øvelserne når som helst og hvor som helst og så ofte som muligt. Så får du mere energi og overskud til alt det sjove.